Hej, jeg hedder Bina, og rigtig godt nytår. Jeg tænkte, at jeg lige ville gennemgå nogle af de ting, I kan forvente, som bliver anderledes på den nye musikplatform i forhold til den gamle. Vi er ikke helt klar til at lave deciderede guidevideoer endnu, da der stadig kommer en stor opdatering på deres system, hvor de har rettet nogle ting, vi har bedt om, så det kan blive så godt som muligt til jer derinde. Men den nye musikplatform, også kaldet Workstation nu, der er nogle forskellige ting, der er anderledes. For eksempel så arbejder vi ikke længere med releases og drafts på samme måde. Selvfølgelig et release, det er en udgivelse, der er kommet afsted. En draft er en klade, som I er i gang med. Det kan vi stadigvæk godt kalde dem. Jeg forstår, hvad I mener. Men det kommer til at fungere sådan, at man opretter først et project, og derindenunder opretter man et product. Et product, det kan være en single EP album eller en musikvideo. Det vil sige, jer der sidder derude og er labels, I kan oprette forskellige projects for jeres forskellige kunstnere. Det vil sige, hvis I for eksempel har en strategi med to singler og en EP og nogle musikvideoer dertil, så kan I oprette det under det samme project. Så er der også det, der hedder labelnavn, eller som hed det før. Det kommer nu til at hedde imprint, og det kommer I til 100% at styre selv. Det skriver I simpelthen bare ind, som I vil, og I kan lave så mange nye, som I har lyst til. Så vil I opleve, at der kommer til at mangle en contributors-fane, altså det vil sige den fane, som I før skrev alle de medvirkende på under. Det kommer I til at skulle gøre på track-niveau. Og track-niveauerne de opstår, når I hiver lydfilerne ind. Det vil sige, at det første, I skal gøre under tracks, det er at hive lydfiler ind, og så vil der blive oprettet forskellige tracks, hvor I kan udfylde forskellige informationer. Det kommer til at være sådan, at hvis det er den samme komponist på alle numre, så har I en apply to all knap, så I skal ikke sidde og skrive det hver eneste gang. Som noget nyt, så vil I, ligesom I før har kunne bestille en ERN-kode direkte igennem systemet, nu kan I også gøre det samme med ISRC-koderne, det vil sige de koder, der hører til på track-niveau. I kan selvfølgelig også stadigvæk bruge jeres egne koder, som I får fra Gramix. De skal så bare skrives manuelt på dernede af på track-niveau. Også på track-niveau er der nu mulighed for at sætte lyrics ind, altså det vil sige jeres sangtekster. Det er noget, der er mange, der har efterspurgt i forhold til, at hvis man uploader en booklet, så var det kun iTunes, den kom med til, og folk ville kun få den booklet, hvis de downloadede hele albummet. Så hvordan skulle man ligesom få alle de her informationer ud i verden? Nu kan man i hvert fald skrive sine sangtekster ind på track-niveau. Det er ikke et krav, men man kan. Så vil I også kunne se, når I opretter en ny udgivelse derinde, at I ikke kan vælge imellem, hvilke tjenester den skal sendes til. Det er simpelthen for at imødekomme tjenesternes ønske om, at man selvfølgelig sender sin udgivelse til dem alle sammen. Og det giver også rigtig god mening i forhold til, at man kan have fans, der bruger mange forskellige tjenester, og man vil selvfølgelig gerne nå dem alle sammen. Er der en tjeneste, I bare ikke vil på, f.eks. SoundCloud, hvis I styrer det helt selv, så har I til gengæld et beskedfelt, hvor I kan sådan set skrive, hvad I har lyst til af ting og sager og informationer til mig, når jeg skal tjekke den igennem til sidst. Så kan I fortælle mig alt muligt der, hvad jeg lige skal være opmærksom på, inden den kommer til endelig godkendelse. Ellers så glæder vi os rigtig meget til, at I får den nye musikplatform at se, og det er jo som sagt fra den 14. januar, I vil kunne logge ind der. Det kommer der mere information om snart. Vi snakkes videre.